Jeg vil her vise vores færdige chokolade trøffelkugler, som er præsenteret her med en topping af en brasilienne med pistache og en brasilienne med hasselnød, og så den mørke trøffelkugle her med kakaopulver. Udgangspunktet er vores færdige trøffelkugler. Her en hvid mælk og en mørk chokolade. Og basisfylden, som vi skal bruge i dag, er en hvid basecreme og en karamelfil. Det jeg starter med er at varme basecreme op til 30 grader. Herefter tager jeg karamelfilen og mixer den ned i basecreme. Når karamellen er rørt godt ind i basecremen, fylder den i en sprøjtepose. Når jeg fylder trøffelkuglerne, er det vigtigt at fylde ca. 75% op. Der skal være plads til at lukke den her trøffelkugle med tempereret chokolade efterfølgende. Et andet lille tips er selvfølgelig at ikke klippe hullet her for stort. Efter fyldningen af trøffelkuglerne skal selve toppen af trøffelkuglen lukkes med et lag tempereret chokolade. Til det der bruger jeg en Callebaut mælkechokolade, som er tempereret. Samme metode bruges igen. Lige at få lukket toppen af. Efter vi har lagt låg på, så skal chokoladen hærde, og det kan jeg gøre ved og stille den på køl i 4-5 minutter. Når chokoladetrøffelkuglerne er hærdet, så skal de rulles i tempereret Callebaut chokolade. Her kan man godt bruge en tempereret chokolade, der er sådan lidt tyk i det. Jo mere hænger der ved trøffelkuglerne, og jo mere hasselnød kommer der også på trøffelkuglerne. Og efter de er rullet i tempereret chokolade, så triller jeg dem i en brasilienne hasselnød, også fra Callebaut. Sådan, så er trøffelkuglerne klar til at servere. En god idé er at give dem cirka 3-4 minutter igen på køl i køleskabet, for at de bliver færdigkrystalliseret og giver det her knæk, som en rigtig trøffelkugle skal have.